det jeg tænker, det er, at hvis man bare skulle sige det i en sætning. Formålet, det er at skabe meningsfyldt læring. Altså, der ligger så meget implicit læring i det, de er i gang med at gøre derinde. Uge 41 er blevet en tradition. Ja, vi kalder den fra jord til bord. Vi har fokus på skoven. Hvad vokser der i skoven? Hvad kan man spise af det, der vokser i skoven? Så derfor så er vi ude at sanke, men vi er også ude på jagt, hvor vi skyder et dyr og brækker det, flår det, parterer det, udskærer det. Det vi rigtig gerne vil, det er at skabe nogle andre scener og nogle andre læringsmiljøer, som ligger lidt ud over det boglige inde i timerne. Der har vi oplevet de 2 foregående år, hvor vi har jord til bord-ugen, som er en uge, hvor vi selv er ude og finde vores mad. Og det ender alt sammen med, at det bliver til en festmiddag. Og der kan vi bringe alle eleverne i spil, og de oplever faktisk, at de kan noget, og uden dem kan det ikke lade sig gøre. Og den der følelse af, at hvis jeg ikke kommer, så mangler de mig. Det er den, vi gerne vil skabe, og der kan man sige, at vores jord til bord-uge er sådan lidt en bouillonterning af det hele. Det er der, hvor at der virkelig er intensitet på det. Du har været ude og se krondyrene blive skudt. Mm-hmm. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var fint. Ja. Det var en oplevelse, man aldrig kommer til at glemme. Hvad var det fedeste ved det? Det fedeste var nok, da eleverne den skulle ud, og det hele bare sådan... Den der oplevelse, det var bare fantastisk. Det hele bare sådan væltede ud over det hele. Den der oplevelse, den var så god. Altså vores temaer har kæmpe betydning for det her fællesskab på skolen, som er en vigtig del. Fordi at vi er en hel uge, hvor vi alle sammen arbejder mod et fælles mål. Altså vi starter med at sanke i skoven, tage nogle grøntsager op i haven. Vi er ude at skyde et dyr, og i dag har vi så fået slagtet det her kød, fået det skåret i stykker og pakket i fryseren. Og alle er klar over, at det her kød det er noget, vi får på en middag, vi skal have i morgen, hvor vi så alle sammen hjælper sig med at lave noget mad. Der er lavet en menu, hvor den er delt ud, så alle får nogle arbejdsopgaver, som de kan lave. Og der bliver pyntet en restaurant, hvor vi skal spise. Det er der nogen, der er gode til, som får lov at stå for. Så når vi sidder derinde i morgen og skal spise det her mad, så har alle været medvirkende til det. Fordi det er den der med, at vi arbejder sammen om noget, og vi oplever den der fællesskab. Det er den jeg mener, der er simpelthen den bærende kraft i det her. Den første uge, jeg startede på skolen, det var til det her jord til bord. Og det var nok den vildeste uge nogensinde. Vi lavede så meget, som man ikke gør på normale skoler. Og vi samlede det hele i et stort fællesskab, hvor vi hyggede os alle sammen. Det er en meget populær uge, og det er noget, de virkelig ser frem til. Selv elever, der er gået ud af skolen, men er kommet på STU-afdeling, de vil stadig gerne være en del af det og glæder sig lige så meget som alle andre.